har lavet, Hjalmar? Er det en pude ved Matt, der ligger nede i sengen? Haldur. Hjalmar, hvem er det, der ligger nede i sengen, du har bygget? Haldur. Ja. Ja, så må du bygge det igen. Haldur, du er sgu da også en bøf. Haldur, nu holder du op. Hjalmar bygger så fint. Ja, du laver bare ballade. Din møgeunge. Godt. Så sover hun der. Fint. Er det tæppet? Ja, og til mamma og mamma. Fint. Så er det bu. Ja. Fint, Hjalmar. Og har du sut. Og Haldur er sut. Okay. For har mamma sut. For mamma sut. Godt. Og jeg har